Hi, Elsa. Welcome to Bay. Today, have you been one year here? Oh, you did. Skelly. Og i dag er det sådan, at jeg skal hen til Ronjas hus og være der som hendes unicorn, og hun skal være i min hus. Så med hendes unicorn. Det er faktisk meget sejt. Vores hus er lige i nærheden i hos hinanden. Jeg ved det. Ja. Det er fordi jeg skal købe et hus. Okay. Måske det kan blive ind i den der video. Jeg ser det. Jeg ved det godt. Ja, den er en drink. Hvad? Ja. Skal vi gå først på fejl? Ja. Nej. Godnight. Bare en ting, hvor jeg... Bød. Ja. Du er tæst igen! Help me! Det er is crazy! Min hund ser fin. Nej, det er ikke fin, det er fire. Det er også kun, at jeg ikke ved, hvordan man skriver fire. Det hedder fire, for fine hulke den. Lad mig lige skifte den. Ronja, du skal hjælpe mig med, hvordan man skriver til fire. Jeg skal lige få den op. Ja. Spørg din far, Freja. Far! Han er ikke her, han er på nettet. Mor, tøstet, hjælp mig med at skrive til Fire.
For det første anbefaling, vi kommer med at tage telefonen over til oplevelser i Høje Tostrup Kommune, at det her er et Tostrup Teater Musikcenter, og det skal ind og møde Det hedder Oreo. Og de der 2.000, der kommer ind om året, er de sidste år 20.000, og i år regner med, at der er til. Cool! Når det er så inviterer vi en lille Oreo! Ja, men tager du lige på dig hen til mig. Okay. Det er noget i den næste video. Vent og se. Så er det blevet til dagens anden anbefaling for os her på TV2. Hvor lang tid var videoen ikke til videre? Den er ikke så lang tid. Jeg vil gerne prøve at høre den anden video. Jeg er under lige. Yes, sindssygt det. Pool party! And I will fly my way. Goodbye. I need that. No. What I should give you from that? Nothing. I want to give you something for it. I need it. No. Please. Mm-mm. Not happening. Why? Because you're not happening. I can give you all my money. No. Jeg har 1.318 kroner. Jeg er ligeglad. Hvis den koster Roblox, så vil jeg ikke. Please. No. Please. No. Og nu ser du også selv, vi er lige ved siden af motorvejen, så jeg synes, at vi skal prøve at gå helt op på toppen af vejen. Det er jo ikke så ofte, at når man ser en støjvold langs motorvejen, og man ved, at på den anden side ligger en naturpark. Men vi har forsøgt at gøre det lidt anderledes. Den her rutsjebane her er dangerous. Jeg faldt af den. Men jeg prøver den igen, selvom den er dangerous. And you call yourself crazy? I'm more crazy. Jeg står her med Peter Ehrlich. Han er redaktør på lokalavisen Høje Tostrup. Peter, kan du særligt fremhæve, at der sker i Høje Tostrup Kommune lige nu? Hvis du har... Som der har gjort de senere år også. Ja. Jeg vil snart købe et æg. Der er kommet rigtig mange. Okay. Hungry again! By the way, vi har lige droppet det andet, synes jeg. Hvad? Det føles som om, vi bare har droppet det andet. Med noget andet? Med at du bor i mit hus, jeg bor i dit hus. Hey, hvor er din unicorn? Tag min pet. Hvad er det her? I need my unicorn. Freaking hell, jeg kan komme ind til poolpartyen en helt anden vej. Strategi om at være
Vi har fundet ud af det. Where are you? Teleport, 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 teleport. Hey! Why have you a bear? Hey! Okay. Skal du ikke have min Pluto? Why are you pale and hungry? I don't know. Her er vi ved terrassen i det fantastiske Hvideland. Derfra kan man køre ud til skibakken, kan man køre ud til det flotte amfiteater, til det tur. Og tage en tur ud i det dejlige Hvideland. Det var alt for i dag. Vi ses!